What up YouTube? Velkommen tilbage til os alle sammens favoritserie her på YouTube. Ja tak. Kongen af Premier League, it's back. Det her, man kan finde The Goat. Vi kørte med i sidste episode, og bro, vi kommer til at bange målen med ham denne sæson. Jeg kan mærke det. Og faktisk, apropos at vi skal til at bange mål ind i dag. I denne her episode starter Premier League sæsonen. Ja, vi kan se, hvis vi går ind på kalenderen her engang. Så må jeg også kigge på i sidste episode. Vi har vitterligt Brighton i den næste kamp, så det bliver sygt spændende. Og starter faktisk, vi har City allerede i kampen 2. Så det bliver jo super interessant. Ja, så er det et hårdt program, vi starter ud med her. Så kommer der lige en Brentford bag, så det skal nok blive spændende. Og mere andet, tænker jeg i hvert fald i dag, udover at få spillet et par kampe selvfølgelig, så skal vi også kigge på måske nogle transfers. Så hey, skal vi sælge nogle flere spillere? Skal vi købe nogle flere spillere? Vi ser på det. I hvert fald tænker jeg bare, at vi skal direkte i gang med episoden. Og ja, vi kan jo lige så godt starte ud med, ikke noget særligt stort, kan man sige. Der var ham her, Williams her, som Huesca gerne ville lege i sidste episode. Ja, ved du hvad? Den går vi med til, og samtidig vil vi modtage to bud på... jeg har det stadig sådan lidt... Jeg kan ikke se nogen grund til ikke at sige ja til dem her, også fordi vi accepterede også det på ham fra Eintracht Frankfurt. Vi skal acceptere de her to andre også. Håber selvfølgelig på, at de går igennem, fordi nu har du lige pludselig... Ja, Monaco byder højere, en mil højere end Frankfurt næsten, så... Ja, det kunne være nice, hvis det var deres bud at gå igennem. Og så lidt som damer her, så tænker jeg også, det er tid til, at vi lige tager kig på, hvem vi selv skulle hente ind. Og jeg er kommet til den konklusion, jeg vil gerne prøve at hente både en højre og en venstre kant. Først og fremmest i hvert fald. Der er flere positioner, jeg har kigget på. Jeg har ikke tænkt mig at tage det hele på én gang, ellers bliver det sygt tungt at sidde og kigge på. Men jeg har kigget på en højre ving først og fremmest. Jeg synes, Usman Dembélé giver sygt meget mening. Igen, hvis vi skal holde fast på det her med. Det er altså realistisk, fordi vi var sådan set ude efter ham i sommertransferet i virkeligheden. Og til venstre kanten har jeg kigget først og fremmest på Leroy Sané. Og så har jeg kigget på Gakpo her. Jeg er lidt i tvivl om, jeg kunne hente sådan en spiller som Sané ind, fordi problemet er, at vi har allerede Sterling, som er kommer til at være første valg. Og jeg ved ikke, om Leroy Sané vil være tilfreds med at være sådan en rotationsspiller. Det tror jeg ikke, han vil være. Derfor tænker jeg måske, at Gakpo er et lidt bedre bud. Også bare generelt lidt mere spændende spiller selvfølgelig, som der er store forventninger til i virkeligheden også. Jeg tænker bare først og fremmest, at vi skal have fat på Ousmane Dembélé her. Der står, deres pris er ca. 58 mil. Men hvis du byder cirka 46,5 mil, kan det vi kunne fat på ham. Så vi kunne godt prøve at starte med at byde sådan, det ved ikke, bare 45 mil, tænker jeg. Og så vi vil ikke gå over, jeg tænker ikke, vi vil gå over 60 mil i hvert fald, nok faktisk overhovedet det ikke. Hvad med sådan 58 mil, tænker jeg, sådan rimelig passende. Så den sender vi afsted, og det samme gør vi lige med ham Gakpo her igen. Vi byder cirka 60 mil. Det er også bare mange penge for en kant. Men vi skal jo have fat på nogen, kan man sige. Så lad os prøve at give det et skud. Hvis vi starter med at byde, jeg vil helst ikke give for meget for sådan en spiller som ham er, for eksempel. Så kunne man ikke godt starte med det her? Jeg vil helst ikke gå over 55 mil. Så hvis de ikke vil sælge ham, så prøver vi bare noget andet. Og med sammen kan vi også lige hurtigt at Tuchel Mika er blevet officielt udlejet til Sheffield United et enkelt år, så held og lykke til ham. Og here we go. Okay, nu er det spændende. Først og fremmest, Huesca, et år, Dylan Williams, ja tak, whatever. Og forhandlingerne mellem Trevor Chalobah og Monaco er brudt sammen. Okay, det må være, fordi han er blevet solgt til Frankfurt, kan man sige. Så obviously kunne han ikke blive solgt til hverken Sociedad eller Monaco. Okay, Jesus Christ, Wolves vil købe Reece James for 63,5 mil. Det kommer ikke til at ske. Og der kan vi se, at Trevor Chalobah, 10,7 mil, solgt til Frankfurt. Farvel og tak. Og så har vi to. Okay, vi har to nye nyheder her. Forhandlinger med PSV er svært gået i hårdknud og købt nu til enighed om kontraktforholdene efter dine retningslinjer vedrørende købet af Cody Gakpo. Okay, det er vores indlændende bud var for lavt. Jeg har det sådan lidt, så ved jeg heller ikke, om vi vil give så meget for ham. Så der må vi måske lige se, om vi kan finde en anden løsning. Men den blev 51,5 mil. Bro. Lad os gå til forhandlingsbordet. Okay, så vi er videre ved forhandlingerne. Jeg prøver at give ham en rolle som nøglespiller. Han vil gerne være reserve. Han er sådan lidt... kan du gå med til... rotation, reserve? What the fuck? Ousmane Dembélé? Rotation? Er det sådan lidt... Det er det mindste, du kan forvente. Okay, jeg har sådan lidt... Det svarer sådan, så vil han blive utilfreds, hvis jeg ikke brugt. Eller hvis jeg brugt, han vil blive utilfreds, hvis jeg så spillede med ham i kamp. Jeg har ikke... Okay, det falder ikke noget af.
Whatever. Hvad er det her? Here we go. It is official. Vi kom igennem forhandlingerne. Well, de kom med et rimelig godt sådan forslag selv til, hvad løn han ville have. Jeg var sådan lidt, ja, prøv at høre, en lille transferbonus oveni, og det var så også noget bonus, han havde scoret 5 mål, eller sådan noget, tror jeg, det var. Så ja, ved du hvad? No problem. Her kan vi se det. Det er en fantastisk cut scene. Jeg elsker det simpelthen. Vi snakker også om det i podcasten her. Kommer lige ind selvfølgelig, lige et lille bitte lægecheck og så videre. Hov, der har vi det, the boss. Oh, what up, my guy. Hvad så, velkommen til. Jeg har travlt, jeg er på min dodo og sådan noget. Ja, helt sikkert, det er min trapphone, eller hvad jeg vil snakke om. Ja, anyway, det er så fedt. Det er faktisk cool nok cutscene, jeg kan lide det. Og så har vi den jo her. Okay, he's here. He is majestic. Look at him. Hvor flot han ser ud. Hvorfor var der ikke sådan en stor... Hvad? Da det købte Ronaldo, så var det sådan foran alle. Nu er det bare sådan her, bare sådan, og han står bare lige herude foran bygningen. Man, the disrespect til Ousmane Dembélé. Vi får en C rating. I'll take it. Jeg kunne faktisk ikke være mere ligeglad med det her. Men ja, fedt. Let's go. Og så vil jeg hurtigt sige, med hensyn til det der venstre kant her. Jeg tænker lige, vi holder lidt på den. Det kan være, at jeg kigger på dem, eller på, det på Sané senere. I don't know. I hvert fald en anden spiller, jeg har udset mig, det er ham her, Denzel Dumfries her. Mest af alt, fordi jeg har ikke rigtig nogen reservehøjbak. Jeg har spillet Quetta. Kommer nok ikke rigtig til at bruge ham. Det er selvfølgelig Reece James, der skal være main man. Jeg kunne godt bruge, som sagt, en sådan lidt en reserve, en rotationsspiller derude. Så jeg tænker måske, at Dumfries kunne være et solidt bud i hvert fald. Hvis vi prøver at uddelegere her, deres pris er 44,9 mil. Oh my days. Det tror jeg så ikke, vi kommer til at gøre. Det tror vi skal byde sådan omkring 35 mil. Så hvis vi nu starter med at byde det, vi går ikke over, der er noget, jeg går over 40 mil for fucking Dumfries. Altså, så finder vi sgu også bare en anden der. Men med dem her, nok transfersnak. Vi skal i gang med den første kamp i Premier League. Oh yes, vi skal have sat et hold, så lad os bare få gjort det med det samme. Og således har vi det her. Well, det stod næsten mere eller mindre, eller det stod faktisk på præcis det. Selve holdopstillingen er den, som jeg havde gået med anyway. Så det er altså med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell med i forsvaret, med Kovacic og Kanté på midtbanen. Kunne godt være, at skulle kigge efter en ekstra midtbanespiller også der. Jeg ser lige på det. Vi har Havertz på offensiv, Mount, Ronaldo selvfølgelig, og Raheem Sterling op foran, og ja, den eneste ændring, jeg lige var inde at lave, det var faktisk bare, at jeg satte Ousmane Dembélé ind på bænken, så det kan være, at han kommer ind senere. Det ser vi på, i hvert fald, vi kan se her, sætter den på legendarisk, tænker jeg prøver at give det et skud på legendarisk i, i den her omgang her mod Brighton, så må vi se, hvad der sker, men ja, lad os da bare komme i gang. Godt spil det her. Kovacic, afslutning, ja, ikke dårligt, den skal være der, come on, vi tager den, vi tager de der lortemål der, Raheem, the dream Sterling, scorer vores første Premier League mål, ligesom i virkeligheden, han scorer basically bare alle vores mål, Raheem Sterling, så det er ligesom i virkeligheden, let's go, ja, 1-0 til os, og det er altså lidt heldigt, vi får den med der, men Kovacic fandme et godt drøn der, Robert Sanchez giver måske lidt en dum retur, men Raheem Sterling, han opsøger heldet, og han får altså scoret til 1-0. Kunne det bare lige? Kan han sparke ud fra? Hvorfor ikke bare prøve den? No chance. No chance. Keeper til det her spil her. Keeper til det her spil her. Kunne det bare lige? Debutkasse. Simpelthen for os der i Premier League. I mean. Jeg tænkte, jeg ved, kunne det bare lige godt kan sparke ud fra. Jeg ved ikke, fordi det var det bedste spark i hele verden. Altså, ja. Det var lidt spøjst. But hey, vi får en 2-0. Woo! Der er frispark til os her på et godt sted. I mean, det er jo the goat. Det er jo the goat, Ronaldo. Det ville være søn, hvis han ikke fik lov at prøve den. Ville det ikke? Ville det ikke være søn? Selvfølgelig skal han have lov at prøve den. Okay, så hvor skal vi sparke henne? Sådan nogenlunde. Lidt højt måske. En skruet inderside. Lidt længere ude måske. Lad os prøve den. Ronaldo løber til bolden. Han sparker. Okay, det var pisse elendigt. Vi fortsætter. Vi har den endnu. Mason Mount. Mason Mount! Tæt på at gøre det til 3-0. Brighton her med en sidste mulighed måske, lige den der bliver ført til pause. Så kan vi lov til at fuldføre angrebet selvfølgelig. Dommeren giver dem lov. Lallana ud på kanten. Chilwell skyder. Det kom op. Indlægget der. Det kan blive farligt. Come on. Væk med den. Væk med den. Væk med den. Væk med den. Fløj af. Dommer. Væk. Fløj af. Skyd den ud over sidelinjen. Skyd den væk for folks sake. What the fuck? Jeg sidder bare og spammer virkelig, mand. Oh well. Vi heldigvis slipper med skrækken der til sidst, og vi har ellers siddet på den fuldstændig, men Brighton kom faktisk lige til et par muligheder her til sidst, den ene så I lige der. Så ja, vi skal lige stramme op her anden halvleg, men en 2-0-føring er svært at være utilfreds med i hvert fald. Rigtig godt spil. Videre der. Mason Mount.
Mason Mount. Det er som at se ham. Oj, vi har den nu. Ronaldo. Den her gang Ronaldo. Lægger den af til højre skøjten. Der går den så ind. Fair fucking play. Jeg skulle lige sige, det er som at se Mason Mount i virkeligheden. Ronaldo, han tager den. Han viser lige, hvad den skal gøres. Og jeg glemte at lave syg, faktisk ikke. Nå, Ronaldo, man passer også. Go on. Ah, okay. Det er for let. Oh my god. God redning af Mendy. Men alt for let at lade dem komme igennem der. Og der er spillet godt 68 minutter. Eller der er spillet faktisk næsten præcis 68 minutter. Tænker vi lige, vi laver nogle udskiftninger her. Vi kan fyre en Fofana ind. Hvor mange udskiftninger har man egentlig? Har man uendelig? Jeg prøver lige hurtigt. Nu skifter jeg bare lige nogen ind. Bare lige for at se, om man har uendelig. Okay, eller ikke uendelig, men vi har mere end 3 i hvert fald. Det var mere det, jeg tænkte. Okay, det er jo egentlig meget fint, for så kan vi faktisk bare sådan... Vi kan faktisk bare rotere en masse, det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Hvis vi nu lige gør sådan her engang. Bum bum. Og så kan vi også lave en lille bitte debut til Ousmane Dembélé. Oh fuck, oh. Okay, så vi har hvad? Og så man har 5. Man har 5 udskiftninger. Okay, så gør vi... Sådan der! Auba! Første mulighed. Eddermame lige ved at sparke os på 4-0 med sin, ja, næsten første boldberøring. Imponerende. Og efter 92 minutter spillet, mine damer og herrer, bliver der foldet af 3-0 til os. Og jeg må sige at være en voldsom fortjent sejr. Brighton havde meget, meget få chancer. Aldrig noget helt stort. Vi sad på den fra start til slut. Det tror jeg også er stadsende. Wow, det viser stadig faktisk sindssygt meget. Jesus Christ, okay, ja, det var fuldt fortjent, vi vandt den her kamp her. Og jeg vil også sige, nu har vi selvfølgelig vores næste kamp mod City. Der holder jeg den nok på legendarisk, men det kunne godt være, at man skulle overveje at smække den op på en ultimativ fremover, i hvert fald mod hold som for eksempel Brighton. Hey, here we go! Videre til nogle flere spændende transfers. Vi er nødt til enighed om køb af Denzel Dumfries. Jeg er så interesseret i at se, om vi rent faktisk sådan, ligesom kan nå til enighed, at man kan trække med ham, fordi jeg ved ikke, om han vil acceptere, at vi for eksempel giver ham en, ja, kun en reserve- eller rotationsrolle. Så det må vi se på. Han vil gerne have en vigtig spiller. Lad os prøve først og fremmest, om man kan få ham ned på en rotation. Han holder fast i vigtige spillere. Ved du hvad? Det kan vi godt gå med til. Så længe det ikke er stjernespiller, så er det her i hvert fald totalt unødvendigt eller umuligt. Vigtige spillere, det kan vi gå med. Han kan få en masse... fast spilletid i cupkampe i hvert fald, og så kan han selvfølgelig rotere lidt også, så ja, 4 års kontraktlængde, I mean, I don't really give a shit, og ja, 70.000 løn om ugen, og en lille transferbonus på, ja, lidt over en halv mil, det kan vi godt gå med til. Denzel Dumfries, tredje, men jeg har faktisk ikke, vi signer Ronaldo, og vi har signet Dembélé og Dumfries, så det, er det 3? Er det vores tredje? Jeg tror det var tredje, jeg går ud fra, det er vores tredje signing, i hele det her vindue. Det tror jeg. Det er faktisk et akad. Men i hvert fald, hvem end du er, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 69, velkommen til klubben. Men mine damer og herrer, med det skal vi ind i den anden og sidste kamp i den episode her. Jeg spiller kun 2 kampe i episoden, når vi har i transfervinduet, fordi der er så meget andet at fokusere på samtidig. Når transfervinduet på et tidspunkt er slut, så kommer jeg til at køre 3 kampe per episode, tænker jeg. Det er det, jeg plejer at gøre i hvert fald. Så yes, 2 signings in the bank. Og nu er det tid til at lægge vores fokus et andet sted, nemlig mod årets første store opgør. Mod ingen ringere end Manchester City. Holdstillingen har vi her. Vi kører Mendy på kassen. Vi kører Rich James, Koulibaly, Silva og Chilwell ned i forsvaret, som altid. På midtbanen kører vi igen. Kanté, Kovacic, Havertz. Op foran er det eneste sted, jeg har foretaget ændringer. Vi har Sterling ude på venstre kanten. Vi har Ronaldo op foran. Og den her gang har vi altså Ousmane Dembélé, der får sin fulde debut, startdebut for os her, kan man sige. Så ja, spændt på at se, hvad han kan bidrage med. Lad os bare komme i gang. Ronaldo. Oj, en god mulighed her. Ronaldo, kan han komme foran? Det kan han i hvert fald. Ronaldo løber mod keeperen her. 1-1. Come on, CR7. What a fucking start. Og man gør det altså 2 kampe, 2 mål nu. Glider ned foran fansene. Jeg håber, det er vores fans, der går ud, hvor det er. Ellers er det lidt mærkeligt. Så ja, de har ikke nogen fucking fan, tror jeg på, åbenbart. For some reason. Anyways, Ronaldo bruger sin styrke. Kommer foran Cancelo på venstre bakken der. Hvem har også nummer 7 som venstre bakke? Fuck off, Cancelo, siger han. Mærkeligt system. Og der sparker han den bare direkte op i venstre krog. Og gør det til 1-0.
Okay, fuck. Oh my god. Oh my god. City kørte i det sygeste kontraangreb. Mega, mega godt opspil. Heldigvis for os rammer den lige præcis overliggeren. Det var ved at gå galt, det der. Til gengæld, kan vi måske køre kontra her? Kai Havertz. Kommer først på den der. Hvorfor ikke bare? Ja, jeg tænker, jeg vil prøve afslutningen. Det lignede nærmest, han var ved at blive indhentet af spilleren. Godt modangreb, vi kommer med det samme her. Ah, det er godt spillet. Godt spillet der, Mendy. God redning. Oh shit, så det er Haaland. Han er altså også bare vanvittig. Godt spillet det der. City ed om af med et sygt opspil. Det går så stærkt. Det er sindssygt svært at følge med. Halløj. Dommer. Okay, tak. Jeg skulle lige til at sige. Flotte til halløj her. Puha, vi har haft et par okay chancer. Den ene scorede vi på med Ronaldo, men City har eddermame også svaret igen. Skal jeg love for i den grad. Vi er hårdt hedder det, under pres. Men 1-0 til pausen her, så lad os bare håbe, vi kan fortsætte i anden halvleg. Der er ikke offside. Der er simpelthen ikke offside der. Der er simpelthen ikke offside. De fortsætter bare på de slap City, mand. Okay, der er lige lidt over et kvarter tilbage, og vi er stadigvæk ikke sygt under pres, men jeg har bare svært ved sådan at skabe noget som helst, og City ligner hele tiden et hold, der godt kunne være tæt på at score. Så jeg tænker lige, vi laver et par udskiftninger her, så Garia kan komme ind her. Vi kan fyre en jeg spiller Kurt ind i stedet for Thiago Silva, tænker jeg, Cucurella, venstre bak. Hvad giver deres mening? Gallagher i stedet for Kante? Nej, det er også for meget, synes jeg. Så lad os hellere køre en Auba her. Og that's it, tænker jeg. Aubameyang, godt træk her, Aubameyang, afslutningen, oh my days, det havde næsten været for meget det gode, hvis han var kommet ind og scoret igen på nærmest sin første boldberøring, eller vent, det var ikke ham, der gjorde det før, men han var der gjorde det før, der var ingen, der scorede på nærmest sin første boldberøring, efter han blev skiftet ind i kampen før, hvorfor kan jeg ikke huske, hvem det var nu, anyways, fortsæt, please, nej, vi må ikke miste den her, åh, det er en god bold. Rigtig god bold, de laver der City, og så står den 1-1. Fuck sake, og jeg blev sygt forvirret, fordi samtidig så kommer det der op i hjørnet, og min elektroknap her sad vitterligt fast, eller den var sådan lidt sådan, det var som den var sådan lidt låst i en periode. Ikke at den nok havde ændret det store, men det hjalp ikke på det, og de er ude i den altså lige til aller sidst City her. Det er en fucking irriterende måde, at det sker på. Jeg ved ikke, om man lige, bare lige for en god undskyld, måske lige kunne prøve at bruge en sidste udskiftning her. Vi kan lige prøve at fyre Mount ind, måske i stedet for Harvard, se om det kan ændre noget lige til sidst. Ui, Cucurella. Sidste mulighed her måske, og Aubameyang. Zakaria her. Ui, direkte mod mål. Zakaria. Oh, my god, det var muligheden. Det var muligheden. Nøj, hvor havde han meget plads. Out of nowhere der. Og så er det bare af alle, så er det Zakaria. Det er tarvligt. Det er fandme tarvligt. Reece James her måske. Sidste mulighed på hjørnesparket. Og så skal den ligge bedre. Fuck sake. 1-1 her. Jeg skulle nærmest at sige, at vi taber 1-1 her. Fordi, well, det føles som en nederlag. Jeg synes ikke, det er ufortjent, at City får et point med herfra. De var i store dele af kampen bedre, end vi var. Men, det er bare tarvligt at se så sent. Men sådan er det. Vi havde en god mulighed der til sidst, men ellers synes jeg faktisk, det var en meget jævnbyrdig kamp. Så, og 1-1 kan man sige. 1-1 på Etihad er selvfølgelig ikke noget, man kan klage over. Vi holdt Haaland totalt stille hele kampen igennem. Men fanden var der overhovedet, der scorede for dem? Det var Milinkovic-Savic, som de har hentet simpelthen. Nå, som sagt, 1-1. Svært og utilfreds, men det er bare en træls måde, det sker på. Well, anyways, men det, mine damer og herrer, så var det det for den her episode her af Kongerne af Premier League. En 1-1. Hvad hedder det, på udbanen mod City, og så smadrer vi Brighton i den første kamp 3-0. Og vi kunne faktisk sætte det op på legendarisk, fordi det var det, jeg prøvede i første episode. Jeg spillede en kamp på legendarisk, og det gik ikke så godt. Så det er faktisk dejligt at se, at vi faktisk kan spille med nu på legendarisk. Så det er nice. Igen skal prøve at se, om man måske sætter den op på ultimative mod nogle af de lidt nemmere hold. Så der er lidt mere udfordring i det, så vi ikke bare vinder 3-0 i alle kampe. Så ja, men i hvert fald fedt, vi fik startet Premier League-sæsonen op, fik hentet to nye spillere, og der er flere på vej, og desuden også flere Premier League-kampe selvfølgelig. Så derfor vender vi os tilbage med episode 4. Hvornår? Jeg ved det ikke. Jeg satser på nogenlunde at køre sådan to kampe
eller to kampe episode, to episoder per uge hedder det, som minimum, måske endda gerne tre, det ser vi på, som sagt, jeg har i min skole ved siden af, som også nogle gange kan være rimelig stressende, så jeg gør det så godt jeg kan, og så må I leve med det. Så jeg er der ikke at sige med dem her, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den, subscribe til mere, og vi ses!